John Stiller. Jeg gider ikke op alene. Vi er på Roskilde nu, og vi ligger i G. Og jeg er rød i hovedet, fordi jeg har ligget i kø i 12 timer. Så skulle det være en maxibøn. Kunne det ikke, eller hvad? En maxibøn? Du kan... Ej. Er vi jo? Mali! Hvad? Jeg spiser en agurk nu. Det er bare, så vi kan jo det. Skål i min egen. Skål i min giver i mig noget shot. Vi vil have øl! Vi vil have Jeg skal lige søge med ketchup. Annika! Grams! Det er seriøst gram. Det er i orden. Øl! Vi skal have hallo! Hej. Nej, stakkels næste spil. Nej, lad være. Jeg kan noget magi. Vågers klap! Skal jeg kigge lige på mig? Flæskesteg salmi. Hey, hvad du hedder? Benedikte. Kom nu op her i stedet for. Kom nu herover for helvede. Jeg skal lige ind i mit telt. Ja, slap af. Det gør det. Jeg er en stor fisk. Tror du, de er nede i klimaks? Nej. Det ligner rådne pikke. John Stiller.